Findes der noget som lyden af en god ringning? I over 40 år har Spillehallen.dk udviklet de originale danske spilleautomater, du kender. Baker Street, Orienten, Thors Hammer. Det står godt. Når du spiller ind på Spillehallen.dk, fungerer automaterne præcis som i virkeligheden. Men her kan du vinde de store guldjackpots. Det er nemt og sikkert, og med Danmarks bedste velkomstbonus. Spil på alle de originale danske spilleautomater på Spillehallen.dk.